Karsten. Ja, hvad er der? Hørte du Ulla forleden? Hun hørte rigtig høj musik. Ja, hun larmer altså så meget dernede. Det er helt forfærdeligt at høre på. Jeg kan slet ikke, mine ører, de bliver sådan helt puh. Jeg tror snart, jeg skal snakke med borgmester om det der. Jeg kan slet ikke holde ud og høre på sådan noget meget larm hele tiden. Ja, det er så forfærdeligt. Det er frygteligt. Nå, jeg ligger mig ned og tager en lur, så. Postmand Per er i byen. Postmand Per. Hvad? Du må ikke larme så meget, vi får ondt i hovedet. Jamen, der er post til borgmesteren. Har du en post til mig? Post til mig? Er der post til mig? Nå, her et brev Tak. og en regning. Ad! Det vil jeg ikke have. Vær stille. Borgmester! Hvor er borgmesteren? Prøv nu at høre her. Sig nu stille. Prøv nu at høre. Du skal være stille her i byen. Det er den stille by, det her. Så du skal være stille. Hvad vil du mig? Jeg har et brev. Et brev. Du skal viske. Et vigtigt brev. Hvad er det for noget brev? Du kan blive ny borgmester. Jeg er borgmester. Din anden by. Det vil jeg ikke. Jeg kan godt lide stille. Så går jeg igen. Jeg går med dig. Ud af den her by. Du Hej, er simpelthen hej. for meget. Væk med dig. Tak. Så.